Sundhedsstyrelsen om, hvordan det går til. Jeg har fået en indstilling som lægefolk i grunden. Det er den, jeg handler ud fra. Og hvem har givet den indstilling, når du spørger? Jamen, den er da som sagt fået fra Sundhedsstyrelsen, selvfølgelig. Men der sidder jo en arbejdsstyrelse i Sundhedsstyrelsen, som arbejder dag ind og nat ud på en ny retningslinje for fedme og rygoperationer. Hvorfor venter I ikke på, at den er færdig, inden det her kommer? Jamen, det må du som sagt spørge Sundhedsstyrelsen om. Og hvis du har svaret på noget vedrørende processer, så vil det være en god idé at komme før fredag aften. Så vil det være en god idé at komme ind på normal arbejdstid. Det synes jeg sgu. Ja, okay. Altså, det er jo simpelthen din fejl, at jeg ikke kan svare på det. Ja, men jeg fortæller lidt pressen om det. Ja, men du kan ikke tale med mig om det. Nu er jeg altså træt. Er du træt nu? Ja, nu har du spurgt den samme 1000 gange. Men jeg har ikke spurgt det samme. Jo, det har du. Altså, jeg troede her, at jeg viste dig et kæmpe hensyn. Det gør du da. Og så bombarderer du mig med 25 spørgsmål. Gør det noget? Jamen, jeg kan komme med i hovedet. Kan du komme med? Jeg kan simpelthen ikke komme med i hovedet. Og ved du hvad? Du får dit svar, og du får ikke andre svar. Nå, men jeg har ikke lov til at spørge. Nej, nej. Hvorfor har jeg sagt det? Jamen, jeg har lov til at sige hvor meget. Jeg er kommet herud. Jamen, det er jeg da også glad for. Ja, fint. Skal vi sige tak for i dag? Hvis du ikke vil, jeg er så færdig, altså. Jamen, så lad os da for fanden tage den en gang til. Hvordan synes du, han opfører sig? Jeg ved ikke. Hvordan synes han opfører sig? Jeg ved det ikke. Hvordan synes I, han opfører sig? Okay, ved du hvad? Jeg kan simpelthen ikke holde det ud i dag. Jeg ved ikke, hvad fanden det er for et interview, det her. Jamen, altså, sagen er jo den. Jamen, altså, sagen er jo den, at jeg svarer så høfligt og pænt. Og ved du hvad? Jeg svarer det, der passer mig. Ja, det tror jeg ikke, vi har forstået. Jamen, fint. Jeg kan godt svare det samme igen. Jeg spørger bare, om de arbejdsgrupper er færdige. Du er simpelthen... Jeg spørger bare, om de arbejdsgrupper er færdige. Jeg kan godt fortælle dig, at nu er jeg så ophidset. Og jeg kan godt fortælle dig, at jeg nok skal lade mig hjælpe dig en anden gang. Det er faktisk mig, der hjælper dig med at tage en taxa, genere min kone og lave aftale med domkirken. Jeg ved ikke, hvor meget bøvl jeg er med det her. Og så bliver jeg takket med 3. grads forhør, og du spørger om ting, som du fandme kunne spørge om hjælpe med. Mine årsager har haft chance. Jeg har haft chance. Vi skal ellers der ikke en proces. Men jeg ved ikke, det skider om de ting. Nå? Nej, men så skulle du ringe og sige, at du vil vide, om det skal jeg skaffe dig viden. Jamen altså. Jamen, så jeg troede, vi skulle snakke om fedmeoperationer. Det har vi ikke gjort. Du har sagt, at du vil vælge budskaber. Nu har du et ekstra spørgsmål, så bliver du sur på mig, fordi jeg har det. Ja, fordi du spørger om proces. Det er fredag aften. Ja, det er fredag aften, men du har selv sagt ja til at komme ud. Det må ikke komme bag på det her spørgsmål. Det er jo sådan en arbejdsgang, jeg er. Jeg er journalist, jeg skal stille spørgsmål. Jamen, jeg aner ikke, der var en arbejdsgruppe. Nå? Så kan jeg jo ikke svare på, hvorfor der har valgt den. Men jeg har jo talt med Line om det. Men jeg kender det ikke. Jeg vidste ikke, jeg skulle herud. Jeg har jo talt med din pressechef. Jeg har snakket med min årsag for kun 2 timer Jeg siden. kender det ikke. Kunne du så ikke blive dig? Nu er det fandme nok. Nu er jeg sur. Nu er jeg simpelthen sur. Jeg kender ikke den arbejdsgruppe. Jeg ved ikke en skid om den arbejdsgruppe. Altså, jeg troede, vi skulle snakke om sagen. Det har du ikke gjort. Ja, godt. Så er vi færdige. Hvis du ikke vil, så er vi færdige. Jamen, jeg kender ikke din arbejdsgruppe. Så må du svare det, altså. Det har jeg jo gjort. Jeg har sagt, hvis du ved noget om processen. Men okay. Det er dig, der hersker. Jamen, jeg hersker da ikke skide. Du bestemmer. Du er konsalmund, og jeg er kapstromager, og du har magten. Du vil mig til, og det kan jeg mærke, du vil. Så spørg. Jamen, så spørger jeg. Spørg for satan! Jeg skal i teater, for fanden! Kan du ikke forstå det? Du skal da ikke lade film og blive humør. Jeg skal til julekoncert. Du skal da ikke lade film og blive humør. Det skal du lade være med. Nu er det anden gang i den her uge, at jeg kommer op i en totalt rød felt. Jeg bliver fuldstændig skingrende sindssyg. Nå, altså. Ja, og en arbejdsgruppe, jeg ikke kender, eller ved, om eksisterer. Jeg ved ikke, den eksisterer. Du har selv nedsat den. Du nedsatte den i oktober. Det er 7 måneder siden. Det aner jeg ikke. Jeg har sagt til Sundhedsstyrelsen, at de skal lave retningslinjer. Så går jeg ud fra, at de nedsætter arbejdsgrupper. Men det er jo ikke noget, jeg blander med. Den er uafhængig. Ja, den er uafhængig. Og ved du, når den er færdig med sin rapport? Jeg aner til ikke. Jeg aner til ikke. Du ved ikke, når den er en arbejdsgruppe er færdig med sin rapport. Og så bliver du stor på mig, fordi jeg stiller spørgsmål. Jeg aner det ikke. Ved du hvad, du er simpelthen for meget nu. Du er simpelthen for meget. Ej. Okay, nu kan du fandme få lov til at snakke med hende. Her! Snak med hende. Dit dumme svin. Dit store røvhul. Altså, jeg synes fandme ikke, du kan være det her bekendt. Hvad sker der? Jeg synes bare, jeg viser dig sådan en kæmpe hensyn ved at komme herud. Jeg skal til julekoncert. Snak med hende. Hej Line. Jeg har lige interviewet Bertel, og jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg gør med jer to. Jeg ved ikke, hvad du har sagt til ham. Han er åbenbart ikke klar på noget som helst. Jeg ved ikke, om har I snakket sammen overhovedet? Den er i hvert fald helt galt. Ring til Bertel hurtigst muligt. Ja. Jeg fik at vide, at jeg spiste risengrød med min kone, jeg skulle herud. Og jeg klager over Skal det. der ikke stille op? Jeg klager over det. Men vent da. Ved du hvad, jeg klager over det. Jeg gider ikke det her pisse, jeg er færdig.
Nej,